Vi sidder her med Bror og Anne fra CSV Odense. Hvem fandt på, at I skulle holde julemarkedet? Jamen, det er en gammel tradition, vi har herudefra, hvor det er, at vi holder julestue hver år i december. Den første onsdag i december plejer det at være, i år blev det andet år, hvor det er, at vi sælger nogle af de ting, som eleverne laver i løbet af året. Kommer det igen til næste år? Det håber vi i hvert fald, det gør. Vi synes, det er rigtig hyggeligt, når der kommer nogen udefra og besøger os. Gamle elever og gamle kollegaer og forældre og pårørende. Så det håber vi meget. Hvad regner I med, at pengene skal gå til? Jamen, hvis der er et overskud, så skal det gå til nogle aktiviteter sammen med eleverne. Vi har førhen har vi været i teater, eller så har vi købt nogle ting til eleverne. Så det er et eller andet godt til eleverne i hvert fald. Hvad har I lavet af ting til i dag? Altså, min klasse har lavet et kalender og bogmærker, og så har nogen lavet billeder, og så sætter vi pølser og sådan noget. Ja. Hvor mange boder har I? Vi har sådan 4-5 stykker. Ja. Hvem startede julemarkedet? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det ligger mange år tilbage. Okay. Ja, rigtig mange år tilbage. Yeah. I hvert fald i alle de 12 år, hvor jeg har været, der har vi haft julemarked. Så det er en gammel tradition. Yeah. Ja. Men det er en god tradition. Hvad brugte I pengene til sidst? Vi købte nogle højtalere til vores motionsrum, blandt andet. Så når eleverne kunne høre deres egen musik, når de var nede og dyrke motion. Hvordan ser fremtiden ud for julemarkedet? Jamen, vi håber da, at vi kan lave julemarkedet igen til næste år, og at vi kan invitere en masse, og at vi måske har endnu flere boder, og vi får lavet noget mere. Vi synes, det er rigtig hyggeligt. Så vil vi sige tak for, at I må komme og interviewe jer. Ja.